Kære jøder og fynboer, kan det virkelig passe, at vi bedre kan lide jer, end I kan lide os? Der er næsten ingen af jer, der synes, vi er hyggelige. Hvad? Til gengæld er der rigtig mange af jer, der synes, vi er sådan lidt fremme i skoene. Fremme i skoene? Det går simpelthen ikke. Kom herover, så prøver vi lige igen. Nu gør vi det sgu ordentligt, så får I lidt kærlighed. Og hvis nu du er en af dem, der synes... København larmer! Vi har altså også en masse små, fine oaser til dig. Og til jer, der måske synes, at vi ikke er særlig hyggelige. Vi har altid plads til en til. Og hvis du ikke synes, København er børnevenlig, bare rolig, hvor små eksperter viser vejen. Og hvis du siger, du har set det hele før... Det tror vi var ikke på! Kom nu bare herover. Det er jo også din hovedstad. Vi glæder os til at se jer. Gør vi? Det gør vi. Vi ses snart.